Det er der også kun hestetosser, som fredag, lørdag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Måske har man fri en halv dag i søndag. Som står og vasker, så de skinner hver eneste dag. Og de mudrer, fordi de skal på fold. Og du skal lege med møffe inde i ridehallen, og du skal på fold. Og nu skal du til stævne i morgen. Jamen altså, det er kun hestetosser, der kan forstå hestetosser. Det er en verden, som man bare overhovedet ikke fatter. Og det tager lang tid at gå til ridning, og det tager lang tid at være hestetosse. Men hvad betyder det, når man elsker det? Ikke også, Basse? Ja! Yeah. Legebarn i boks nu.